Syng igen. Diana. Søn af far og mor bor der, hvor han bor. Er du dum? Det er ikke sådan, den er. Jo. Sønner, der går vand eller jord. Prøv at bygge et hotel. Det går bare 10 til så. Nej, Linde. Du larmer af. Du larmer overhovedet ikke. Nej, det skulle da en grund til, mand. Det var mening. Jeg har lige fået tømmer, mand. Har du fået dem nu? Du har lige fået dem nu? Jeg har lige fået dem nu, faktisk. Det er pisse. Jeg var fuld af måned, så jeg faktisk lige fået dem. Jeg tror faktisk, jeg har ikke fået dem endnu. Jeg var pisse fuld af måned, mand. Det var helt vildt. Min mor har 2 tømmermænd. Fuck, du er så sjov, når du er fuld, Linde. Du snakker hele tiden. Det man kan bare ikke. Du rendte rundt og kaldte alle for bøsser. Ja, jeg synes altid, at hun er homo, og det er grund. Jeg snakker en del, når jeg er fuld. Det kan tit være et problem, jo. Når jeg stadig kan stille Lillebror rigtig mange gode råd til, hvordan han skal... Først, så tager du vodkaflasken. Så tager du og stiller solvand for dig. Og så tager du og drikker. Så er Lille Lillebror, han må godt komme i træningslejr hos mig i 2 uger i sommerferien. Det kan han komme i træningslejr. Så mange penge har han. Hent lige det der, gør lige det der, så det gør det. Og nu tager vi på rejse til Felix underliv. Og så tager vi... Se, hvor de siger ud. Felix næse. Kan du ikke slukke for det der? Det er bare lidt lortemusik, det der. Det der. Det er godt, det der. Det er Amy McDonald, for helvede. Jamen lige nu, jeg er lige vendt til det. Lige nu laver jeg ikke noget, men skal I rende rundt i fritryret. Gå væk fra min kødpølse. Kødpølse! Vi kan bare kalde den for en pølse. Pølse! Det er dig, der kommer ned hos Tove. Det er dig, de kalder osteregn. Det er lille sprød. Det siger de jo ikke. Nej. Det ved jeg sgu da ikke. Hvor er du dum, mand. Har du ikke set julebørsen? Nej. Nej. Så er man heller ikke gammel nok, jo. Til hvad? Om verden ved.